Vi vil gerne lave en screencast-o-matic omkring de astronomiske verdensbilleder og alt, hvad det vil indebære. Jeg vil starte med at fortælle om Ptolemæus. Ptolemæus han havde et geocentrisk verdensbillede, og han var geograf og astronom. Og det geocentriske verdensbillede det var kendt for, at verden bestod af 4 stoffer, nemlig ild, vand, jord og luft. Og fordi at man ikke kunne bevise, at ild og luft altså bevægede sig ud, så måtte man tage det, man kunne bevise, altså vand og jord, som bevægede sig ind mod universets centrum. Og der, altså jorden, de bevægede sig ned mod jorden, og ergo derfor måtte jorden være i centrum. Så ifølge Ptolemæus var jorden altså centrum for alt i universet, og det alt roterede om jorden i perfekte cirkler. Og solen og månen blev betragtet som planeter, der altså også roterede omkring jorden. Og Ptolemæus han var meget præcis med sine beregninger i så tidligt i historien. Og han havde faktisk beregninger, der var så præcise, at de blev brugt i over 1000 år. Og han havde også lavet en bog, hvor der var en meget nøjagtig tabel med over de 1000 klareste stjerner. Så vil jeg fortælle lidt om Copernicus. Og Copernicus han var i 1543 den første, der kom med det heliocentriske verdensbillede. Og Copernicus blev sat til at studere himlen af den katolske kirke, og da han så var i gang med at studere himlen, så fandt han en masse fejl ved Ptolemæus' teorier. Og han løste rigtig mange af de her problemer ved at lade jorden få sin egen bane, som roterede rundt om solen. Men et problem ved Copernicus' teori var, at alle planeternes bane rundt om solen stadigvæk var perfekte cirkler, og vi ved jo nu i dag, at de har ellipseformer. Og det heliocentriske verdensbillede gjorde op med ideen om, at mennesket og jorden var det vigtigste her i universet, og derfor ville kirken ikke anerkende Copernicus' heliocentriske verdensbillede. Til sidst vil jeg snakke lidt om Johannes Kepler, hvis love tog udgangspunkt i nogle af Tycho Brahes studier om forskellige stjerner og himmellegemer. Og Keplers første lov, den fortæller noget om, hvordan planeterne bevæger sig i ellipser, hvor solen er det ene brandpunkt, og den her lov kaldes ellipseloven. Den anden lov, den fortæller noget om, hvordan at der er lige lang tidsrum, så altså inden for 2 lige lange tidsrum, vilkårlige tidsrum, så vil linjen mellem solen og planetens centrummer altid passere det samme areal. Og den kaldes arealloven. Og her ser vi en illusion af Keplers anden lov, der beviser lidt bedre det, jeg lige fortalte før, altså at det tager lige så lang tid at komme fra A til B, som de kommer til at komme fra C til D. Keplers tredje lov siger, at store R i tredje over T i anden er lig med konstanten 1. Og den her lov, den gælder for alle planeter i solsystemet. I den her lov er T omløbstiden omkring solen, og R er den gennemsnitlige radius af planetens omløbsbane. Ved hjælp af Keplers tredje lov vil vi så nu beregne omløbstiden for kometen Neujim 3. Og det gør vi ved, som jeg sagde, ved hjælp af Keplers tredje lov. Og først skal vi beregne stor R, som er det gennemsnitlige radius for kometens omløbsbane. Og det gør vi ved hjælp af de to længder, vi fik uddelt, hvor at Neujims mindste radius var 2 astronomiske enheder, og den længste var 7,2 astronomiske enheder. Dem plusser vi så sammen og dividerer med 2 for at få R.
så får vi, at R er lige med 4,85 astronomiske enheder. Det sætter vi så ind i formlen, og får, at 4,85 i tredje over t i anden er lige med 1. Så for at isolere t i anden, får vi, at 4,85 i tredje over 1 er lige med t i anden. Så tager vi så kvadratroden på begge sider for at isolere t, og får, at t er lige med kvadratroden af 4,85 i tredje, og hvilket så er lige med 10,68. Så vores konklusion er, at Neuim 3's omløbstid er 10,68 år. Jeg vil nu ved hjælp af den her gif, eller billede, forklare lidt omkring, hvordan Ptolemæus forklarede Mars' retrograd i det geocentriske verdensbillede. Og man kunne jo observere, her har vi jorden, der er i centrum, og solen, der roterer i en perfekt cirkel uden omkring jorden, og Mars, der også roterer i en perfekt cirkel. Men fordi man observerede, at Mars nogle gange gik baglæns, og man ikke rigtig kunne forklare det, hvis Mars skulle have været et punkt her på den fine lyserøde cirkel, så forklarede Ptolemæus det med, at Mars simpelthen mindede lidt mere om månen, som vi kender det i dag. Altså, at den havde et punkt her på sin... den havde et punkt, som den roterede om. Og på den måde forklarede Ptolemæus altså, at selvom der var... Altså, på den måde forklarede Ptolemæus, at Mars stadigvæk roterede i perfekte cirkler. Den roterede bare på en anden perfekt cirkel rundt omkring jorden. Mars bevæger sig rundt om jorden, eller rundt om solen, på cirka 2 år. Og det meste af tiden bevæger Mars sig på den måde, som man kalder direkte. Men hver andet år bevæger Mars sig den anden vej, og det kaldes for Mars' retrograd bevægelse. Og når vi kigger på illusionen, så har vi her den grønne, det er jorden, og Mars, det er den røde. Og selv når planeterne bevæger sig, som de gør her i perfekte cirkler, så kan det ses, at sigtelinjen mellem Mars' og Jordens centrumer ikke hele tiden bevæger sig den samme vej. På et tidspunkt, når Jorden overhaler Mars indenom, så skifter den her sigtelinje altså simpelthen retning. Og ja, det viser for det helt geocentriske verdensbillede, hvorfor Mars går baglæns. Venus er, hvad man kan kalde et modbevis for det geocentriske verdensbillede. Og det har man simpelthen gjort, fordi at vinklen, som er illustreret her, er blevet beregnet som et faktum, at den aldrig kan være mere end 46,3. Og hvis den højst kan være 46,3 grader, vil Venus aldrig se mere end halv ud. Men med hjælp af teleskop har man kunnet observere, at Venus havde flere faser, og for eksempel kunne være fuld, og dermed var det modbevist, at det var, at det geocentriske verdensbillede kunne være muligt. Årstiderne. Jorden har en akse på 23,4 grader ved sommersolværv, og det kalder man også for solens deklination. Og fordi jorden har en akse som hælder, får man her i Danmark og derfor også i Vejle mindre sollys om vinteren. Og grunden til det er, fordi at solen står lavere på himlen, og dens stråler derfor rammer jorden mere skråt, og dagene derfor bliver kortere. Og Vejle ligger på breddegraden 56 grader nord, og det betyder, at vi ligger i et tempereret klima, og derfor ligger ret højt op på jorden, og vi derfor også derfor får vi mindre sollys om vinteren. Og på den her illusion ses det lidt bedre,
Og fordi vi ligger på den nordlige del af nordlige halvkugle, så her om vinteren, så tilter vores del af jorden simpelthen væk fra solen, og om sommeren tilter vores del af jordkuglen hen mod solen. Og det er en af grundene til, at vi har årstider. Eller det er grunden til, at vi har årstider. Og fordi at ækvator ligger her midt på jorden på den 0. breddegrad, så vil ækvator altid få meget mere sol end for eksempel her på Nordpolen, der ligger på den 90. breddegrad. For at der er det, der hedder, altså hvor der er mørkt, altså vinter, cirka et halvt år, og sommer et halvt år. Men her på Nordpolen er der sommer eller vinter om vinteren, og sommer om sommeren, og der er vinter på Sydpolen, der hvor vi har sommer, og sommer på Sydpolen, der hvor vi har vinter. Okay, så vi har fået tildelt stjernen Bernard, eller hvad man nu siger. Og vi har fået at vide, at den har en fi på 0,55 busekunder, hvilket så er den grad, der ligger her. Og ud fra den her formel kan vi se, at fi er lig med 1 buesekund, som er lig med 1 over 3600 grader. Vi skulle så beregne vores fi, som vi fik uddelt her, til grader, hvilket vi gjorde ved hjælp af at putte vores tal ind i den her formel. Og der satte vi så 0,55 over 3600 grader, og fik ud, at fi var lig med 0,000153 grader. Det satte vi så ind i den her formel, som siger, at d er lig med afstanden fra jorden til solen over sinus til fi. Og det fik vi så ud til at være d lig med 5,61 gange 10 i 13 kilometer, hvilket så er afstanden fra jorden til den stjerne, som hedder Bernard. Rødforskydning. Når et objekt som en stjerne eller en galakse bevæger sig væk fra os, så bliver dens bølgelængde længere, og det kaldes rødforskydning. Det her kan man blandt andet forklare med hjælp af Doppler-effekten, som er et fænomen, der beskriver, hvordan frekvensen af bølgefænomener varierer i forhold til kilden og modtagerens hastighed. Og man kan beregne med hjælp af rødforskydningen, så beregner man, hvor langt væk fra os en kilden så har bevæget sig, som i de fleste tilfælde er en galakse. Og det betegner man med z, som er lig med delta lambda over lambda 0. Og man beregner delta lambda med hjælp af at sige lambda til minus lambda 0. Lambda 0, det er det, som vi sender ud, og lambda, det er det, som vi modtager. Og man kan også forklare det, eller beregne det med hjælp af en kosmologisk rødforskydning, men det er noget helt andet. Jeg skal lige ret at sige, at lambda 0 er vores laboratoriespektrum, og lambda er det, vi måler det til at være, og ikke det, som jeg sagde før. Man kan så beregne galaksens hastighed ved hjælp af at sige, ved hjælp af den her formel, som lyder v er lig med z, som vi beregnede før, gange c, som er lysets hastighed. Så har vi også en konstant, som er Hubbles konstant, som som er 71 km i sekundet per megaparsec. Og ved hjælp af at putte de her to sammen, så kan man finde afstanden til galaksen i megaparsec ved hjælp af at sige hastigheden af galaksen over Hubbles konstant, hvilket så giver resultatet. Yeah, Mr. White. Yes, science, bitch!